de sæder vi kender normalt, som ser sådan her ud. For det første, de er jo store og tunge, og så sidder man ikke særlig godt på det. Der er rigtig mange, der har problemer med, at ballerne de sover. Iskastnævnen bliver irriteret, og det gør det ikke på det sæde der, som er blevet lavet ved en bandagist. Det der er det specielle ved sædet her er, at vi har valgt at lave en forhøjning, som er på en cykelsadel, og så har vi lavet nogle uddybninger her i begge sider, som gør, at iskastnævnen ikke bliver irriteret på samme måde. Derudover er der filet af her til halebenet, så det heller ikke bliver irriteret. Sædet her er meget lettere, for det første, og for det andet så afhjælper det problemerne. Nu har vi så lavet en speciel konstruktion her til romaskinen, hvor det kører fint frem og tilbage. Hvorfor skal netop vi modtage mikrolegatet? Det skal vi, fordi vi har et produkt, som er helt unikt, og som vil kunne revolutionere romarkedet. Produktet er skalerbart, og det giver nogle rigtig gode muligheder internationalt. Vores produkt vil samtidig kunne skabe arbejdspladser i Danmark, fordi vi vil benytte de produktionsapparater, der er i Danmark, og vi vil udvikle og designe i Danmark. Så på den måde har vi virkelig en god mulighed for at hjælpe dansk økonomi med det her produkt, og jeg håber også, at I vil hjælpe dansk økonomi ved at støtte vores projekt.